Hold stangen oppe. Kom ud på broen her. Det er nemmere at fiske ud for. Slap af. Slap af. Hold stangen oppe. Bare bliv her, kæmpen herfra. Hold stangen op, så du kan lægge ordentligt pres på den. Ja. Nej, cheers! Hold stangen op af. Så højt som muligt. Igen vil jeg opleve